Hej Brian. Er du glad for at gå i skole? Tja, det går jo. Ja. Det lyder da godt. Vi kører nu. Undskyld. Ja, vi tager det bare. Vi kommer rundt om hjørnet, så tager du close-up. Ja. Vi ses, ja. Vi ses. Ja. Pas på dig selv, ja. Jeg havde ret, du kæfter op med det samme. Nej! Du var bare... Fuck det. Nå, det bliver vi nødt til at tage om. Kom med! Fuck dig, jeg har din sko! For helvede, for sådan! Fuck! Jeg har den din kylling! Kom med min sko. Ja, han kommer ned. Nu skal jeg filme ind. Hvordan har du det med lærerne? Lærerne, de er okay. Greta, hun er rigtig sød. Gunnar, jeg ved ikke, han ligner som en hulemand. Han har rigtig meget skæg. Ingen til. Hvordan har du det så med lærerne? Yes. Din dejlige tøs. Jeg vil have dig. Lærer du noget i den tid, du sidder i klassen og hører på, hvad lærerne siger? Nogle gange man hører, og nogle gange man lukker af. Er de gode til at hjælpe derude af den der problematik? Nej, man ikke siger til lærer, du tror jeg stikker. I er ikke sådan. Er der ro nu? Ej. Dennis, kan du ikke få mobiltelefonen væk? Ulu. Skal vi gå ud over planen eller et eller andet?